Ja, jeg vil gerne snakke om tekst 1, som handler om Jesu opstandelse. Jeg vil starte med at give et kort resumé, og så vil jeg redegøre for den, og lave en kort tekstinddeling af den. Og så vil jeg analysere teksten, og til sidst sammenligne med tekst 2. Tekst 1, den handler om 3 kvinder, som går ud til Jesu grav, hvor de vil salve ham. Men det viste sig, at stenen den allerede var væltet til side, fordi at Jesus han var genopstået. Teksten er fra kapitel 16, vers 1-8 i Markus evangeliet, som er den anden bog i Det Nye Testamente. Og ifølge kristen tro, så vil tekstens forfatter Markus være Markus, ja. Men der er nogen, som vil mene, at afsenderen er anonym. Teksten den er som uddrag af Bibelen en del af den hellige tekst inden for kristendommen, hvor den falder under genren kanonisk og religiøs tekst, og derfor så er det også en insider-tekst. Teksten har en indefra synsvinkel, hvis man tager udgangspunkt i, at tekstens forfatter er Markus. Og ja, så har jeg inddelt teksten i 3 bidder. Den første er vers 1 til vers 4, som handler om de 3 kvinder, der er på vej hen til Jesu grav. Og så fra vers 4 til vers 8, hvor det handler om, at de opdager stenen er skubbet til side, fordi Jesus han er genopstået. Og til sidst vers 8, hvor de flygter på grund af frygt, fordi at det, der lige var sket, det var der ikke nogen, der troede var muligt. Jeg vil starte med at snakke om tekstens autoritet i analysen, fordi at i dag så tolker man på fortællingen om opstandelsen som en historisk begivenhed, som nærmer sig en myte, fordi det er en overleveret fortælling om Jesus fra gammel tid, og der er ingen, der ved, hvorvidt det er sandt, at Jesus han genopstod, fordi at det ikke kan bevises. Og dengang der troede man på, at det var sandt, og at Jesus han var magisk, fordi han opstod fra sin grav, og at han ikke længere var som et menneske af kød og blod. Så der er altså tale om inkarnationen. Fra vers 5 så ses det tydeligt, at vi har med et symbol at gøre, da der står, og da de kom ind i graven, så de en ung mand i hvide klæder sidde i den højre side, og de blev forfærdede. Manden i de hvide klæder, han kunne være et symbol på en engel, som er sendt fra himlen, for at fortælle kvinderne, at Jesus han er genopstået. Og det symbol det kommer også til udtryk i de 3 andre evangelier, som er en del af Det Nye Testamente, altså Matthæus, Lukas og Johannes evangeliet. Men der bliver symbolet bare beskrevet lidt anderledes end som en mand i hvide klæder. Teksten den er også knyttet til passionsberetningen, som fortæller om hændelserne i påskedagene med mest fokus på lidelserne, som Jesus han gik igennem. Og det er altså det, vi kender fra skærtorsdag og langfredag, hvor Jesus han spiser sin sidste nadver og bliver korsfæstet. Og det kommer ud til udtryk i vers 6, hvor der står, han er opstået, han er ikke her. Se, det er stedet, hvor de lagde ham. Og ud fra det, så kan jeg så konkludere, at det er påskesøndag, på grund af det var den dag, Jesus han genopstod, hvilket er slutningen på passionsberetningen. Jesus opstandelse er for mange også kernen til at tro på kristendommen, fordi det ligesom er overgang fra menneskeligt til guddommeligt. Og jeg vil som sagt perspektivere til tekst 2, som handler om, eller det er en artikel fra Politiken, som er skrevet af Stephanie Sorogo. Og teksten den bygger på en dansk teolog, som har kaldt Jesu opstandelse for et faktum, som har medført en større debat. Og det drejer sig altså om en interviewer, som er religionskritisk, og en person, der bliver interviewet, som ikke er religionskritisk. Man hører det fra en udefra synsvinkel, fordi at det er nogen, der ikke er personligt involveret i religionen. Og teksten den er jo også skrevet i 2007, så det er altså mange år efter de her historiske begivenheder fandt sted. Den kan sammenlignes med tekst 1, da man jo ligesom ikke kan vide, være sikker på, hvad der er rigtigt og forkert omkring kristendommens historie. Den handler altså om ens individuelle tro. Og det giver Carsten Nissen udtryk for, som bliver interviewet. Han siger for eksempel, og det kan ikke bevises, at Jesus er opstået fra de døde. Jeg vil kalde det for en trosandhed. Og her så siger han altså direkte, at det kommer an på, hvad man tror på og ikke tror på. Så det er altså ham, der mener, at det handler om ens individuelle tro.
Nielsen han bliver interviewet af Stephanie, som sagt, som er den religionskritiske. Og det ser man for eksempel i hendes spørgsmål, hvor hun spørger, men hvis man nu kan få mere mening ud af kristendommen med en symbolsk tilgang til den, hvorfor er det så forkert? Og ligger hun altså ordene i munden på ham ved at sige, at det er forkert, selvom han ikke selv har givet udtryk for det. Og han siger også som svar, jeg ved ikke, om jeg vil bruge ordet forkert. Til sidst, i Nissens sidste svar, der snakker han indirekte om inkarnationen også, hvor han siger, det helt afgørende er opstandelsen. Det er for mig kernen i kristendommen. Det er opstandelsen, der gør kristendommen til tro. Hvis Gud, og det tror jeg, har opvakt Kristus fra de døde, så kan Gud også udføre under. Og her der bringer han altså overgang mellem det menneskelige og guddommelige ind, i det han mener, at opstandelsen er kernen for ham i kristendommen, fordi at det er ens egen fornuft, man bruger for at bedømme, om det er troværdigt eller ej.